Det korte svar, de var bygget for fart. Klipper var normalt fuldrækkere eller barker, men det var skroget, som gjorde dem hurtige. Ordet klipper signalerer fart, at de klippede over bølgetoppene frem for at flyde i dem. Skovet var meget aflangt for maksimal glid gennem bølgerne. Det gjorde T-klipperen i stand til at sejle op mod 17 knob, og de halverede sejltiden mellem England og Kina. Men for at nå dette, måtte T-klipperen give afkald på meget lastevne. Både klipperen og lasten skulle være let og have høj værdi. T-klipperne var normalt i drift på ruter, hvor den første last kunne tage store priser. Det er grunden til T-klipperne, hvor årets første te fra Kina kunne tjene enorm profit ved ankomsten i England. Det var det samme for den hollandske tehandel og passagerfart til Indonesien. Klipperne blev også brugt til passagerfart rundt om Kaprun, under guldfeberen i Kalifornien, hvor det var yderst vigtigt at være blandt de første til at tage jordlodder i besiddelse. Klipperne havde deres bedste år fra 1843 til 1869, da Suezkanalen blev åbnet og lod langsommere skibe gå hurtigere frem, mens klipperne var afhængige af at sejle i de rette vindsystemer. Efter klipperne blev windjammerne de sidste sejlskibe til at konkurrere med dammskibene på fjernhandel, og det er mere på lastevne end blot hastighed. For at nå deres høje fart, havde klipperne en række egenskaber, som gjorde skroget hurtigt i vandet. Et var en stejl bundrejsningsvinkel, der gav en tydelig V-form til skrovets bund, hvilket gav skarphed til at skære gennem vandet. Næste var skarpe ender for og agter, igen for at kunne skære igennem bølgerne. Man kunne sige, at en klipper var som en kniv, der skar gennem havet. De første skibe, som blev kaldt klippere, var Baltimore-klipperne, som blev udviklet lige før den amerikanske revolution. De som var mindre skibe, riget som Skånerter, Brigger eller Brigantiner, De blev brugt til at bryde de britiske blokader under revolutionen og krigen i 1812. Deres store dybdegang gjorde, at de kunne sejle meget tættere til vinden og derved løbe fra blokadeskibene. Designen blev kopieret og udviklet til de store oceangående klippere i midt 1800-tallet. Da de så var oceangående på de lange ruter mellem Østasien og Europa, var det betydeligt større skibe end Baltimore-klipperne, men stadig mindre end tidens lastskibe. Klippere kommer generelt i to typer. Ekstreme klippere og medium klippere. Forskellen ligger i fokus på fart eller last. Ekstreme klippere var hurtigere med mindre last, mens medium var langsommere med mere last, men stadig hurtigere end andre skibe. Klipperen kan generelt anses som et ekstremt skib med en ret kort tidsperiode. Den havde sin tid i et boommarked eller hvor fart skulle bruges mod blokader. Så snart pris og effektivitet blev vigtige, faldt klipperen bort. Så selvom Suezkanalens åbning i 1869 var et hårdt slag for klipperen, ville de alligevel være sundt hen i konkurrence med mere omkostningseffektive skibe som Windjammer, da damskibe selv på det tidspunkt endnu ikke var blevet helt effektive nok. Så klipperen er i høj grad et epokeskib, som udvikledes på grund af et ekstremt behov for at komme først med en last, der opstod i en kort periode midt i 1800-tallet. Denne periode sluttede både med Suezkanalens afkortning af rejserne og det mindre behov for hurtig oceantransport. Klippernes sidste rute var passagersejlads til Australien, som sluttede først i 1870'erne.